Jeg har, så længe jeg kan huske, altid drømt om at være mor. Men der er jo ikke nogen i den her verden, der ønsker at give en sygdom videre til sine børn, og det har jeg heller aldrig nogensinde ønsket. Fibri er jo en arvelig sygdom, og man giver den videre. For kvinden giver man den videre 50-50 til både dreng og pige. Det er som om, at det har altid været en info, jeg har været klar over. Og jeg har også altid været klar over, at jeg gerne vil være mor. Og så det der med, at man lige pludselig når dertil, hvor man sådan rent faktisk tænker, nu kunne man godt begynde at snakke lidt mere seriøst om det. Så kom snakken også om, gennem sundhedspersonale, at det faktisk var en mulighed, at man kunne få sorteret sine æg, så man kunne vælge de syge æg fra. Det er i hvert fald heller ikke forkert, hvis man vælger ikke at gå i fertilitetsbehandling. Det er i hvert fald ikke forkert, hvis man tager den beslutning om at sige, jamen, vi vælger at gå med risikoen om at få et sygt barn, og hvis vi så får et sygt barn, så er det skønt og dejligt alligevel. Og kan godt få et normalt og godt liv på trods. Jeg havde bare brug for at gøre det andet. Ja. Og det har været en kamp uden lige. Men nu er jeg gravid. Ja. Nu på den anden side, og også undervejs. Men særligt nu, ligesom når at jeg venter et barn, som jeg ved er rask, så giver det mening. Altså, det gør det godt nok. Jeg tror ikke, at jeg havde elsket det barn mere eller mindre, med eller uden for Britt. Det tror jeg ikke. Men hvor er det dejligt at vide, at det er et rask barn. Jeg ville have dårlig samvittighed, hvis jeg ikke var gået i fertilitetsbehandling, og ikke havde gjort alt, hvad jeg kunne for, at jeg blev sidste led i sygdommen. Jeg glæder mig enormt meget, og det blev et helt andet liv, og ja, et glad liv, altså sådan et liv, som jeg har drømt om.